Hvad hedder du? Jeg hedder Jean Thierry. Hvorfor er du kommet i aften? Jamen det er, fordi vi er nogle stykker, der synes, at der skal være elektriske sporvogne på Frederikssundsvej og alle mulige andre steder, hvor der kører de tunge dieselbusselinjer i dag. Og det vil jeg da gerne bringe ind i debatten, fordi ja, det er det eneste logiske. Det er, når København skal være CO2-neutral i 2000 og et eller andet, jamen så skal man da selvfølgelig have transporten med, og der er det elektrisk trafik, det skal være, og det skal køre på ledning og ikke på batterier. Og når man alligevel har det, så kan man lige så godt putte skinner under, fordi det er meget mere komfortabelt. Hvad håber du på at få ud af i aften? At vi måske er nogle stykker, der mener det, og at det forhåbentlig kan påvirke kommunen en lille smule, selvom det jo er en stor, uregerlig, eller hvad hedder sådan noget, upåvirkelig ting, der ligger dernede på rådhuset meget langt væk.